Hej Ida. Hej Sara. Du har bedt mig om at møde dig her, ja, og tage noget skrald med, som jeg har samlet i denne her pose. Det er fordi, det ikke er skrald. Det er fordi, det ikke er skrald. Det er fordi, det er noget værd. Det er faktisk en ressource. Okay Ida, jeg har taget den her med. Ja, den kan godt bruges til noget. Det er faktisk godt, en plastik er noget af det, vi kommer til at mangle af. Så okay, det er ret vigtigt, at vi får samlet plastikken ind og brugt den igen. Du har taget... Ja, nu skal du se, hvad jeg har taget med. Og det er faktisk lidt smertefuldt for mig, for det er mit gamle fjernsyn, som jeg har haft, siden jeg var 14 år. Og det er faktisk det, jeg havde det indtil sidste år, ikke? Og min det er venner... løgn. Nej. Brugte du det der sidste år? Men prøv at se den her, ikke? Altså, hvis man tager tre af dem, så er der 4 gram sølv i dem. Altså, man kan lave en sølvring på 4 gram ud af sådan 3 mobiltelefoner. Men lige det der med at komme af med fjernsynet, det kan jeg ikke derhjemme. Så okay, det skal vi her et eller andet sted. Men vi er nødt til at have noget hjælp, fordi jeg gør det heller. Jeg bruger heller ikke... Du kommer ikke heller ikke til og nej. Sikker på, at du godt må bare tyre det ind. Jeg tror lige, vi skal have fat i nogen. Har du tid til lige at hjælpe to damer, der ikke er så bevægte? Hej, jeg hedder Sara. Bare ind her. Weekend. Ida, hej. Man skal simpelthen bare gå lige i stykker, hvis man gør det. Nej, overhovedet ikke. Det går ikke i stykker. Det går ikke i stykker. Vi diskuterer lige før, hvad er det vigtigste, der er i sådan en fjernsyn, man skal have fat på? Ved du det? Det er elektronikken. Ja, ikke også? Jo. Okay, men. Er du klar? Er du klar, Ida? Ja. Farvel til din fortid og minderne. Jeg har altså et meget Beverly Hills på det her. Vi har en masse ting her, som vi skal af med. Ja. Vi tror måske, det er alt sammen, det går ikke godt brandbart, men vi er ikke sikre, fordi for eksempel har jeg jo taget... Nej, ja, prøv lige at se her. Jeg er ikke sikker på, at det brænder så godt. Den brænder fint. Men skal den ikke genbruges til noget? Den kan ikke bruges. Nej, den kan ikke genbruges. Det er kun hård plastik. Den kan ikke genbruges. Nej. Hvor får du det fra? Jeg synes måske næste valg. Jeg har sådan en her babyalarm. Den skal samme vej. Den skal samme vej. Skal man tage batterierne ud, inden man lægger dem så her? Ja, det skal der. Er der kamera i? Ja. Nej. Det er også godt. Jo, der er kamera i. Ja. Jamen, det er det forår i, der ikke havde det. Ja. Men jeg tror ikke, der ligger nogen fyld, der ikke kan tåle. Nå, over med det. Godt. Hvad med en par gamle håndboldsko? Tror du, der er nogen, der vil have dem? Det er der nok. Sådan smarte er de der sådan. Ellers har vi vores gældige tøj her i hjørnet. Det synes jeg er svært. Men jeg tror ikke, der er nogen, der kommer til at gå med dem igen. Hvornår? Hvem er knæppeskinderne? Det er håndboldsættet, det der. Det er simpelthen en hel... Er det helt færdigt med håndbold? Ja, det tror jeg. Lige nu ligner det sådan en forbryderpose i det, med sådan nogle strips og nogle piller. Ja. Og nogle kemikalier. Og hvad? Må det godt blive smidt, så er bare de der orange på? Det må du. Når den er tom? Ja. Så må den komme i helt almindelig affald? Ja. Det skal brænde, og de her, de kan bruges til næste vand. Åh ja, okay, ja. Strips er vel strips, det går vel ikke om. Det er mere den der tanke om, at de stod der, fordi jeg tænkte, at jeg en eller anden dag skal spille håndbold. Ja. Så det er ikke skoen i sig selv. Nej, det her med, at jeg har aflivet forsikring om, om jeg nogensinde skal spille håndbold igen. Men det er nok også bedst for verdensfreden, at jeg ikke gør det. Hvorfor? Fordi, altså, så god var jeg heller ikke, vel? Nå, okay, men kan du ikke starte et hold inde på borgen? Kan man ikke lige få noget op at køre? Der må der være andre, der har... Christiansborgs håndboldhold. Ja, det ville være sejt. Hvis du skulle lave sådan et dream team inde på borgen, på dit håndboldhold, ja, altså... Det... Holger K, sådan en gammel, rutineret. Hvad skulle han lige kan løbe venstre om. Han lige løbe venstre om. Hvad er det? Hvad sker der der? Den kører. Her byttecenteret. Vejen til Rom. Peter Schindler. Tornfuglene. Hold da op. Dem, der stiller sådan noget her, ikke? Det må jo være fordi, at man, det gør så ondt for en at smide det ud, så man stiller her i håbet om. Er der nogen, der vil tage det? Der er nogen, der vil tage det. Jeg kan godt forstå det, faktisk. Ja.